Jeg hedder Mathilde, og lige nu så går jeg på grafik, foto og medielinjen på Sydfyns Erhvervsforskole, hvilket nogle af os kender som produktionsskolen. Jeg har egentlig altid troet, at jeg skulle på gymnasiet efter et år på Midtfyns Efterskole, men i løbet af det år var der en masse ting, der ændrede sig, og så kom min UU-vejleder med den idé, at jeg skulle prøve et år på Sydfyns Erhvervsforskole. Det har været rigtig fedt for mig at starte her på skolen, fordi de har så mange forskellige linjer, hvor man virkelig kan få prøvet sig selv af. Herude er der virkelig plads til, at man kan udvikle sig i sit eget tempo, og lige så stille blive klogere på, hvad det er, man gerne vil. Det giver mig en tryghed og en ro, som jeg virkelig sætter pris på, og gør, at jeg føler, at jeg virkelig er landet et godt sted. Lige så længe jeg kan huske, har jeg brugt rigtig meget af min fritid på at danse. Jeg danser med gruppen Dangerous Effects. Derudover er jeg gæstelærer på min gamle efterskole, hvor jeg underviser i dans. Det er rigtig fedt at se dem fange koreografien og udvikle sig sammen fra gang til gang. Egentlig er jeg som person ret genert og bøvler med 100.000 tanker op i mit hoved. Men når jeg danser, så forsvinder det hele, og så fokuserer jeg kun på koreografien. I forbindelse med mit forløb på produktionsskolen, er jeg blevet fast kontaktperson for Swap-butikken i Svendborg. Her står jeg for at lave alt det grafiske, de har brug for til deres butik. Det er sgu fedt at se, at det, jeg sidder og laver i skolen, rent faktisk bliver brugt til noget rigtigt. Så får jeg også lyst til at gøre mig endnu mere umage.